Det er ikke sådan et velplejet og luet bed. Der kravler der nogle ærenpris rundt. Ved den ærenpris. Der er vilde jordbær her. Og de vilde jordbær, de kan selvfølgelig blive spist af solsorten lidt længere hen på året. Det vigtige er, at der er nogle blomster hele tiden. Hvis vi nu havde haft fjernet alt, hvad der var ukrudt, eller det uønskede planter, som man normalt kalder det, så ville der jo ikke være nogen ting, der blomstrede lige nu. Og det vil sige, så var der ikke noget for insekterne at leve af. Når vi holder lidt fokus på insekterne, så er det jo fordi, at insekterne er grundlaget for, at de dyr højere oppe i systemet kan få noget at spise. Så hvis man vil have fugle i sin have, så er det godt at have insekter, fordi fuglene lever af insekter, eller de lever af frøene. Sådan en her, I kan se, der sætter en masse frø. Der er jo mange fugle, der også lever af frøene fra planterne, som de kan gå og finde. Så når der er mange frø, der er mange insekter, så vil der også være plads til mange fugle.